Pilo, jeg er nødt til at høre jo, det er jo lidt spøjst det her med, at Frank Hvam er meget tydeligt dubbed i Game of Thrones, men det er du ikke. In the meantime, you are permitted to use the library. Altså, hvordan kan det være? Nej, det er jeg faktisk også. Du er også dubbed? Ja. Okay. I claim the Salt Throne. Det vidste jeg ikke, så det er ikke din originalstemme, man hører i serien? Nej. Nephew. Little Theon. Kasper. Niklas. Jeg ved godt, der står et eller andet på IMDb med, at jeg stoppede mit dyrlægestudie i forbindelse med, at jeg skulle klemme analkirtler ud på en eller anden hund. Jeg klemte masser af analkirtler ud. På alle mulige dyr. Det er jo et stykke arbejde, der skal gøres. Vi har jo fundet måske den bedste dobber på verdensplan til at lægge min stemme ind over. Jeg synes også, at han gør et fremragende stykke arbejde. Det må jeg sige. Jeg har faktisk bedt om, at for fremtidige film dobber han alt, hvad jeg overhovedet laver. G.I. Joe fandtes der jo i 80'erne. Men Transformers gjorde jo ikke. Det kommer i 90'erne. Hvad vil du? Wax off, wax on. Så er det en, du vil få videre, så luk den dør og sæt dig ned. Der var jo stadig masser af diskomusik i mine 80'er. Den var jo ikke død i Jørgen Sønderlyng, hvor jeg kommer fra. Rambo. You chose those? Ja, det skal jeg være ærlig omkring. How many fingers am I holding up? 1 million.